Vi er en anderledes arbejdsplads, hvor de menneskelige værdier og bæredygtighed har en stor plads i vores hverdag. Vi mangler tømrersvende. Både et makkerpar og en servicedommer. Det er vigtigt for os, at du tager ejerskab og har lyst til at gøre en forskel for kunden og for holdet. Det, der er fedt ved at arbejde ved VTT, det er, at du bliver en del af et lærerigt team, hvor du får lov til at udvikle dig både personligt og fagligt. Vi mødes en gang hver tredje uge i dag sådan for at diskutere værdisæt og fælles værdier for firmaet. Kan du se dig selv som en del af det her team, så er det dig, vi søger.